Yes. Jeg vil nu redegøre for vores problemformulering, redegøre for medialisering i dansk politik. Det her vil jeg gøre, fordi i de seneste par år har vi set en stigende medialisering i dansk politik, og ja, derfor vil jeg så redegøre for specielt medialisering igennem disse 3 bilag, med specielt meget fokus på bilag 5. Bilag 2 og 4 forklarer lidt om den stigende forfald af interesse i dansk politik, på baggrund af, at de synes, det er for simpelt og for nemt at være politiker. Og det beskriver meget godt nogle af de 5 kendetegn inden for medialisering. Derudover har Carsten Lauritsen sagt, at det er blevet en ny folkesport at finde fejl med dansk politik. Og det er det blevet på mange punkter, og det er et fantastisk kendetegn på, hvor gennemsyret dansk politik er blevet af medialiseringen. Det er blevet forenklet og polariseret så meget. Polariseret på så meget, at det er så simpelt, at alle og enhver kan gå ind og finde ud af, hvad det er. At politikken ikke længere er så kompliceret, og faktisk det, der egentlig er politik, men politikken bliver så forsimplet, at man faktisk ikke rigtig ved, hvad politikken er, da det er noget meget større, men det bliver forsimplet til noget så småt, så det ikke dækker over, hvad det egentlig er. Derudover kan man se, at de 5 kendetegn bliver tydeligt vist i alle de her 3 bilag, og på hver deres måde. Og det viser også rigtig godt, at de 5 kendetegn er tydeligt vist i det danske politiske samfund. Nu kan vi så komme ind på vores analyse, hvor vi især fokuserer på bilag 7 og 8. Og vores analyse lyder følgende: analysere mediernes påvirkning af dansk politik. Og først vil vi komme ind på bilag 7, hvor det er en artikel om Søren Paves seksualitet. Og Søren Pape er selvfølgelig Konservatives leder. Ja, lige præcis. Konservatives nye leder. Og det er så en artikel om hans seksualitet, altså at han er homoseksuel, og det er ligesom meget nærgående, og de snærer lidt i hans eget privatliv. Og Han kom faktisk ikke frivilligt frem med det. Nej, altså de presser lidt for at komme frem med, at han var homoseksuel. Og det er et typisk tegn på mediernes personificering. Det er meget personlige sager, de kommer ind på der. Ja, det er nemlig det personificering, så det er mere, man gør det mere til personen. Ja. Selvom hvis vi nu har en politisk debat, så er der problemer med nogen fra Venstre og nogen fra Dansk Folkeparti, så kan man meget gøre det til et personligt problem. Ja. I stedet for at gøre det til et politisk problem. Ja, det er ikke så relevant. Det er jo ikke personen, der er uenige, men det er jo deres meninger, der er modstridende. Ja, det er ikke så, man kan ikke sige, det er ikke særlig relevant for politikens side, at han er homoseksuel overhovedet. Altså, det er meget urelevant for politikken. Og så er spørgsmålet så om det faktum, at han er homoseksuel, om det kommer til at ændre folks syn på Søren Pape, og om medierne har haft en indflydelse på den her måde på for eksempel konservatives vælgertal. Og nogen vil mene, at det vil have en negativ indflydelse, mens andre vil mene, at faktisk kommer til at have en boost til konservatives stemmertal, da man før har haft indtryk af, at konservative var meget, altså ikke homofobe, men måske det mest homofobe parti, der var. Hvilket så er en kontrast til, at de nu har en homoseksuel partileder. Hvilket nogen så måske kan finde positivt ved partiet. Vi har også i bilag 8 nogle eksempel-tweets fra Margrethe Vestager, hvor man ligesom kan se, hvordan hun taler på, hvordan hun formulerer sig på de sociale medier. Altså og i modsætning til andre medier. Og der kan man så måske tale om, at hun snakker meget om personlige sager i de sociale medier, og om det er måske for at, om det er for at skaffe popularitet, hun gør det,
For når man gør det, så kan det ske, at det bliver, for eksempel Facebook, der bliver det liket i en statusopdatering, og det bliver retweetet, nej, det gør det på Twitter, det bliver shared på Facebook og så videre. Og det gør måske, at folk får et tættere personligt forhold til politikeren, og de altså, ser på en med et lidt mere positiv øjne, og ikke bare sådan en fed facade, som politik nogle gange kan have. Og det er så spørgsmålet, om det nemlig er vote-seeking, som vi også vil komme ind på i diskussionen. Ja. Men generelt på sociale medier er det et forenklet sprog, specielt på Twitter, fordi der har de et begrænset antal tegn, de må bruge i deres beskeder. Nu er vi så nået til diskussionsdelen, diskutere, det er en problemstilling, som lyder at diskutere mediernes betydning for politikerne og deres budskaber. Vi har valgt bilag 3 og bilag 5 til at forklare det, og især vil vi bruge bilag 3 og Strøms model med vote seeking, policy seeking og office seeking på at forklare, hvorfor medierne gør, som de gør, og hvorfor politikerne selv bliver påvirket af medierne. Og nu vil vi så lige spørge Moltke om filtrering og forkortning af politikken, fordi det bliver helt anderledes med nogle medier, hvor i politik det er over medierne. Ja. Der er langt mindre, det bliver meget mere forenklet. Ja, specielt i sociale medier ser man meget forenkling for dem, der endelig kommer ud med deres politiske holdninger og som snakker om politiske sager, går i debat på de sociale medier. Når man tager Margrethe Vestager som et eksempel, som kigger igennem hendes Twitter-profil og hendes Facebook-profil, så formår hun at snakke kort om politik, men kommer aldrig i dybdegående debatter om det. Hun fokuserer mere på sit privatliv og sådan noget, og så kan man så diskutere, om det måske er en måde at skaffe popularitet til sig, altså folk de liker hendes status og deler det osv. Om det er, man kan ligesom referere det til Storms model med vote-seeking, om det er bare en måde at gøre det på, skaffe stemmer. Ja, fordi det ligger helt til den her vote-seeking, når man gør det. Det er mere, der er mere stemmer, for man går ikke den ideologiske, der var tidligere med at få ideologien igennem. Det er mere personen, der skal igennem. Det er personen, der skal i centrum, og skal man lide personen. Det er knap så meget partiet, som der var tidligere. Ja. Men der er også en filtrering og en forkortning af politikken. Og nogen kan sige, at det bliver forringet. Men Jens, hvordan bliver den egentlig forkortet og forringet? Man kan sige, at det der jo sker, det er, at igennem medialiseringen, altså medialisering som kendetegn, så bliver budskabet, det politiske budskab, det bliver mast ud, fordi det skal være konkret, personificering. Altså de 5 kendetegn er jo konkretisering, personificering, politisering, enkle. Det er meget. Og generelt, det skal sørge for, at det egentlige budskab bliver jo rigtig sådan kompakt og småt, og gør, at det egentlige politiske budskab kommer ikke igennem, når det skal være så småt og konkret. Ja, altså lige for eksempel når man ser på Twitter, der er beskederne, de er begrænset til 140 tegn, eller på tv-udsendelser som Deadline, der har de tidsgrænse, hvor de ikke må komme dybere ind på sagerne, end hvad de tillader, ikke? Og så er der nogle debatter, der er for useriøse. Det er nogen, der mener, at 63% af alle danskere, de mener, at politiske debatter er for useriøse efterhånden, ifølge bilag 5. Og de mener desuden, at prestigen for at være politiker, det er forfald. Og det er jo lidt træt at tænke på, at det er simpelthen i takt med, at vores medieforbrug er øget, så er vores politiske engagement og vores interesse, vores respekt, det er faldet. Men hvorfor påvirker medierne så politikerne? Jeg vil så spørge. Fordi at det er jo faktisk medierne, man kan sige, der har magten. Fordi alt vi ved nu, alt vi finder ud af, det gør vi gennem medierne, hvad der sker i politik. Og politikere, de afhænger af medierne, og medierne afhænger af politikken. Yes. Der er simpelthen mange med øget interesse generelt, om der bliver finanslovsforhandlinger, eller hvilke forhandlinger, nye formandskifter. Det bliver alt sammen, hvor medierne bliver kæmpe stort, og så tager man derfra. Og det betyder simpelthen at også, at det bliver meget mere læst op og forenklet. Så generelt vil vi sige, at det bliver betydning, mediernes betydning gør, at det bliver meget mere, meget mere konkret, med mere det vi sagde før. Nej, formentlig, ja også det, men det bliver, hvor det det er en masse, der ser det. Ja, det var det, vi havde. Tak for nu.